这我的。Mr. Worldwide to infinity, you know the roof on fire. We go boogie, hoogie, hoogie, jiggle, wiggle and dance like the roof on fire. Jeg kender ikke en dag. Jamen, du kommer altid så fucking sent. Nej. Jo, du kommer altid til lukketid. Jeg skal have en øl. Nej, nu har jeg ryddet op og talt penge. Og al øllen er ved. Jeg står en øl, lige der. Jamen, det er til reklamation, eller reklamere. Det er ikke til dig. Så får den begge to, så skal jeg en øl. Og så er det også lige nej, nu. Nej, du kommer altid til lukketid. Det gider ikke. Vi er lukket. Altså, jeg går ikke. Jeg bliver her. Okay, jeg kan give dig en sidste øl. En sidste øl? Ja. Så er der også nok. Du er bare den bedste bartender, jeg kender. Værsgo. Værsgo. Jeg skal have en mere. Nu går du ud. Jeg skal have to. Nej. Jeg går ikke nu så. Og du bortviser herfra. Du vil have en i en glas i dag. Et glas? En glas, tak. Det får du så. Ej, det lyder godt. Værsgo. Mange tak. Jeg hører Ole, han vil bortvist. Han kommer altid til lukketid, så og det har jeg fået nok af. Ja, det kan jeg også se, hvis han lige kommer sådan lige, når du skal der. Ja, men altså næste gang, så skyder jeg. Ja, det var det ikke lige voldsomt nok. Nej, men så må han bare lære noget. Jamen, hvis du så leger ham, så kommer han ikke aldrig igen. Det er der ingen indtægt i. Nej, men det... Jeg får alligevel ikke så meget indtægt på ham, når han kommer helt til sidst. Nej, det er selvfølgelig efter lukketid. Det koster også overtid for dig. Ja, præcis. Ja, nå, men det kan også være, at jeg skulle tage hjem. Nu er der jo ved at være en god halv time, til du lukker, hvis du gerne lige vil tørre. Ja, det kunne godt være tiden. Så hvis jeg nu smutter nogle unge, så får en kugle i ryggen, når jeg går ud. Det gør du. Tak, Kæften. Ja, lige måde. Fuck, ja. Ja, vi ses i morgen. Er I klar eller hvad? Jeg bortviste dig i går, hvad laver du? Jeg skal bare have en øl. Nej. Jeg skal bare have en øl, det kan jo ikke stille. Det er en advarsel, du går ud nu. Der er en halv time til, at lukker. Det er jeg ligeglad med. Jeg er allerede i gang med at råbe op. Jeg skal have en øl. Det får du ikke. Ja, vi kan også have to så. Nej. Jeg skal have en øl. Okay, så vent lidt. Theon, så vent lidt. Thank you.